Hej sammen, velkommen til den her video. Jeg sidder simpelthen her, og det er fordi, at de to drenge derovre skal lave en citron-challenge. Og jeg vil pege på dem lige om lidt, til de skal lave en citron-challenge, så lad os bare komme i gang. Citroncam. Starter med pære. Er I klar, dreng? 3, 2, Først Pierre. 1. Først pære, 3 sekunder. Åh, det var meget. Hardcore G. Så Lukas. Så bliver der sgu spytte. Det her, det skal være spyttekammer. Jeg ved, at der bliver spytter lige om lidt. Fordi nu kommer den dumme eftersmag, så bliver der spyttet. Jeg synes, det smager godt. Spytkam. Spytkam. Sådan der. Og så er det mig. Så er det mig. Spytkam. Drenge,